Velkommen tilbage til endnu en video. Som I kan se, så er jeg i gang med at tilberede nogle bøffer. Faktisk, de ligger lige her. Og de ligger altså her. Jeg tror gerne, Maja vil spise dem. Vi har en ribeye, og så striplines, de eksisterer. Jeg har allerede i gang med at lukke den ene. De skal i vakuumposer, og så skal de over i sous-viden og stå, og den er blevet indstillet til 60 grader. Så de skulle gerne give medium, og så skal de ellers bare have 1 minut knaldhård varme på panden. Jeg skal nok lige lufte Marley, og så kan jeg lige fortælle jer, hvorfor det er, jeg laver den her video, fordi der er en god idé med det. Det kommer lige om lidt. Det er simpelthen fordi, jeg jo lovede i går i videoen, at jeg skulle ud og løbe i dag. Det kommer nok ikke til at ske. Vi har fået lidt travlt, vi har fået gæster klokken. Ja, klokken 6, så det er lige om lidt. Nu er klokken 10 minutter i 5. Så jeg vil måske egentlig bare lige sige hej, og så kan I lige se, hvad vi skal lave med. Og det næste spørgsmål, du må have, er at sige, Jonas, hvorfor prøver du entrecôte-bøffer i en sous vide, når de allerede i forvejen bliver ret møre, eller er meget mørt kød? Normalt så prøver man jo dårlige udskæringer i, for at få det til at blive mørt. Men det er simpelthen fordi, at så sikrer jeg mig til, at de får den rigtige kernetemperatur. Så skal jeg ikke altid gætte mig, om de har fået nok indeni. Så den er skidesmart kogeredskab sådan rent generelt. Så det er sådan set den eneste grund, og så får de jo selvfølgelig en lille smule mere mørhed, men ja, det er jo selvfølgelig ikke derfor, vi gør det. Men lad os få luftet mig lige færdig nu, så hun også og pøler, så jeg skal også bruge begge hænder nu. Vi ses lige oppe i køkkenet. Så jeg kan jo passe lige for at fortælle jer retten. I har gættet det, vi skal have entrecôte-bøffer. Så skal vi have blærerøvskartofler. Dem skal jeg nok vise jer, hvordan man laver. De er ret blærerøvsagtige. Så skal vi have en whiskysovs. Og dertil skal vi have en, I ser her, de to meloner, flyet. De to meloner bliver en del af salaten, som består af mozzarella-kugler og noget fældsalat. Så laver vi så to salater, og så skal der noget af det her på. Glaze, og det er sådan set det, så har vi drikkevarer. Så har vi jo både corona, det har jeg endnu ikke haft, så det tænker jeg, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Og så en Grimberg og blonde, og så er der sodavand også. Så det er sådan set. Og så har vi snacks og så har vi noget parmaskinke, et eller andet. Det ligger der. Og hummus og pesto, og så skal vi have krasinier, som står herover. Der er to smage. Så jeg laver lige kødet færdigt, der ligger der. Det skal i poser. Det tager trods alt lidt tid, at jeg ser, at den står på 49 grader, og nu begynder det at gå hurtigt. Fordi nu er det ved at være op i graderne. Så lad os få gjort det. Og det er altså det endelige resultat. Der er lidt persille, hvidløg og smør indeni. Og det er altså sådan her, det ser ud, det endelige resultat. Og de her vakuumpakket. Det er lækkert. Så er kødet sat over, sat på 60 grader, så det skal bare stå og hygge sig der. Vi skal altså lave blærerøvskartofler, og til det der skal du bruge spisepinden, en skarp kniv og kartofler. Og I kan se den her kniv, der er sådan nogle fordybninger i lige her. De er faktisk lavet sådan så, at kartoflen ikke sidder fast, at den er nemmere at få af. Fordi jeg ved ikke, om jeg prøvede det at skære en kartoffel ud. Der sidder, altså skære en kartoffel over halv. Så den ene side, den klæber sig bare til kartoflen. Så tag en kniv med sådan nogle huller i, så går det nok. Så vi skal lige have skrællet nogle kartofler, og så viser jeg, hvordan man laver blærerøvs kartofler 101. Så godt nok lidt små, de her kartofler, det kan være. Vi prøver lige at se, om de kan gå med blærerøvs kartofler. Hvis ikke, så må vi lave hasselbakter. De er heldigvis også. Det er sådan lidt det samme faktisk. Det får I se lige om lidt. Men det her, det er altså en helt almindelig vlog. Jeg ville jo godt have haft, det var en træningsdagbog, men jeg skal også ud og spille fodbold i morgen sådan set med banken. Det kommer der selvfølgelig også en video om. Vi skal ud og spille mod 7 hold, det bliver meget spændende. Jeg er jo gammel fodboldspiller, så jeg glæder mig lidt til at komme ud og spille lidt bold igen. Jeg husker, det var næsten det bedste ved folkeskolen. Det var fandme, når man skulle spille Brasil, eller man mødtes der om sommeren og skulle ud og spille fodbold på banen og sådan noget. Det, jeg kan godt mærke, det savner jeg lidt nu her, hvor jeg er blevet voksen. Så lægger man sine to pinde, det er ligesom hvis man skulle lave en hasselbakke kartoffel. Det gør vi lige først. Det var simpelthen første skridt, så vender man den 180 grader. Og så i stedet for at skære lige ned, det vil så ødelægge kartoflen, så skærer man skråt. Så er den sådan skåret godt og grundigt i stykker, så tager man en pind mere, propper ind i numsen, og så hele vejen igennem, så skal I se, hvordan det ser ud. Nu er der selvfølgelig kamera på, så det kan godt være, at jeg ikke kan
Så pind ind igennem. Så skal man lige passe på fingrene. Og så skal man lige prøve det igen. Pind goes in. Det er altid sådan, at sidste gang, der stak jeg mig i fingeren. Det gjorde ret ondt. Og så er det, man skal lige mosle den på plads. Det får jeg lige gjort, så kan I lige se det endelige resultat. Og det er altså sådan, det endelige resultat ser ud. Så skal der salt, peber og olie på. Og så er jeg kommet lige til at rive den i stykker, men det er der ikke nogen, der så. Det ligner faktisk lidt sådan en majskolbe. Men det gør simpelthen Hasselbach. Der nogle gange, så hvis man ikke får skåret dem tynde nok, så bliver de ikke helt sådan sprøde. Hvor det her, der bliver de... Altså det bliver en god sprød kartoffel, det her. Det bliver allerede sulten af bare at kigge på den. Sådan ser det altså ud, når de er helt færdige. Og jeg skal lige åbne en flaske rødvin. Og så laver jeg lige... Jeg tror, der er nogle stykker, der laver lige til Hasselbach, der ligger her i kanten, bare for at være helt sikker på, at der er nok. Og kødet, det har nu været derinde i en time og 2 minutter. Og altså krobøffer, de skal ikke have så lang tid, vi siger mellem en time og 2. Så halvanden, det må gå. Det bliver helt fint. Jeg tror også, at vi er løbet lidt tør for tid, så Michelle og Andreas, de er på Ålholm stationen, der er altså 5 minutter fra, hvor vi bor. Jeg skal lige redigere videoen og lægge den ind, inden de kommer, sådan, så jeg ikke skal sidde og være asocial. Så jeg tror, vi stopper videoen her. Nu har I bare set en lille smule af, hvad det er. Man kan sige, at ideen med videoen var egentlig også bare lige at fortælle. Skatter! Du er ikke... Det får jeg lige blødet ud, sådan så I ikke lige ser Kirstine gå forbi helt nøgen. Men tusind tak fordi I så med. Husk selvfølgelig at like videoen, subscribe til kanalen. Og så ses vi i morgen til fodbold og en løbetur. Hej.